Lad os se, hvad Morten laver. Okay, ikke en skid som så vanligt. Hvad med at vi løser lidt op for den akavede stemning med noget musik? Okay, det gjorde det også meget bedre. Hvem banker på? Har du inviteret nogen? Gå hen og åbn døren. Hallo? Gå hen og åbn døren! Kom så. Ja, godt, Morten, for helvede. Hej Mia! Hej Mia! Det må jo være naboen. Det vist også betyder, at du får nogle venner. Men hvorfor går hun bare ind? Hun kan sgu da ikke bare tage mad fra dit køleskab. Det er mærkeligt. Og hvad laver du, Morten? Hvad laver du, Morten? Du kan ikke bare gå i seng, når du har gæster. Hvorfor taler I ikke sammen? Gå ud og tal med hende. Er du seriøs? Bare træd over tøjet. Så gå forbi tøjet, hvis det er så svært at løfte dit ben 10 cm højere. Jo. Okay, så fjern det f***ing tøj, altså. Morten, nu tager du dig f***et med sammen. Hvis du ikke kan finde noget at fjerne det, så er det mindst at smide det et andet sted hen, altså. Tak, det var også svært. Nu start samtalen på en god måde, Morten. Hvorfor altid ost? Men hvad sker der nu? Snak om noget andet, hun forstår, Morten. Ja, great idea, great idea. I kan ikke bare kysse, I har lige mødt hinanden. Okay, du synes ikke, det er bare en lille smule for tidligt at fri til hende, Morten? Ja! Hvad er det, der sker? I det mindste venter du til, at I var forlovet. Og hun er gravid.